Velkommen til endnu en fuldstændig fantastisk episode med min kæreste Maja, aka Miss Bro. Miss Bro, ja. Aka et meget forvirret trappebygger, jeg ved ikke helt det. Altså ja, den fungerer vel egentlig fint nok, den trap her skal. Ja, ja, fordi du rettede den hele tiden. Ja, du lavede den også som en psykospongo, og så passede det ikke. Tydeligt. Og så passede den ikke. Nej, det synes jeg folk skal vide, og så passede den ikke med døren derop, som jeg havde helt sikkert beregnet, inden vi gik i gang. Ja, men. Du går fuldstændig op i, om de der, de er rigtige størrelse. Man må ikke, hvis jeg gør sådan her. Det kan jeg ikke have. Nej. Det skal rettes. Du er en lille sæk, du er. Kom. Jeg ved ikke, var der noget lort herinde? Pas du på dig selv, ikke? Når du går herind, og der ikke er et eller andet, der titter frem og dræber dig. Og jeg skal lige finde besvær. Ja, du skal også finde noget. Har du nogle fakler på dig, skal? Ja, jeg har fakler. Kan du så ikke sætte nogle fakler herinde i pyramiden? Jo, fordi så begynder vi at rive pyramiden ned, nemlig. Er der noget med, at der er en automatisk fælder eller et eller andet? Jamen, det er først, når man hopper ned under. Det kan du se, de der farvede uld der. Var det ikke noget med, du kendte den hemmelige passenger? En hemmelig passenger? Ja, så du er ikke hemmelig, så du... Du mener en passage? Passage, ja. Du sagde passenger, som i passager. Jo, det er Ole! Fandt du den nemlig? Vi skulle have kidnappet nogle, hedder de som... Eller de der villagers. Ja. Hvor vil du have, at sætte de der... Fakler hen. Bare så der er lyst herinde, så sætter jeg lige vores arbejdsting. Jeg har ikke flere fakler. Har du ikke flere? Nej. Okay, det er lige meget. Vi kan altid lave nogle, skat. Godt. Jo, det. Ja, jeg har noget kul, nemlig. Hvad kan jeg bruge? En iron horse arm? Nå, ja, okay. Hvis du har en hest, så ville du også synes, du kunne bruge den. But you have none. Godt. Det vi skal, det er, at vi bliver nødt til at gå ned og mine. Og jeg har ikke... Har du noget pickaxe tilbage? Jeg har en meget lille stump. Okay, det er noget rigtig pis. Jeg prøver at fordele det her op i mad og ting, okay? Så den her kiste, jeg prøver lige at gøre den lidt mindre. Den her kiste, det er mad. Så hvis vi skal have noget mad, så ved vi, hvor det er henne, ikke? Og der er det meget vigtigt, at vi ikke tager det sidste af noget, fordi vi gerne vil kunne breed det, så vi kan lave marker og den slags, ikke skal? Ja. Det er godt. Og herovre, der ligger vi så byggeblokke i, så vi ved, hvad vi har af blokke. Det er vores armor, den skal vi. Og så har vi så endnu en kiste op til blandet crap. Skal jeg putte dirt og... Ja, det putter dirt i. Godt. Nu skal jeg have en lille smule mad med ned, når jeg skal ned og mine. Og så bliver jeg nødt til at lave en pickaxe ud af sten. Sådan, så vi kan få mine bejene. Har vi nogle pinde tilbage, skal jeg? A few moments later. Det er bare sådan, så du ved, så vi kan gå ned og mine lidt, så vi har nogle flere redskaber. Fordi vi løber nok tør for ting, da vi begynder at rive den her ned, tror du ikke? Nå? Oh. Ah, det er det, jeg frækker, ah! Okay, jeg går lige herned, og så henter lige det, der er dernede, okay? Ja, var det ikke noget? Ja. Gør du den hemmelige ting? Ja, jeg fikser den, så det ikke springer i luften. Sådan. Så tager jeg alt hvad der er hernede med op. Så kan det være, at der måske er noget diamant eller andet fedt, vi kan bruge. Der er i hvert fald noget TNT. Sådan. Godt, der er noget jern, så vi kan lave endnu noget jerntools. Der er mere jern, så vi kan lave rigtig mange jerntools. Yay! Og lidt guld. Og der er noget mere jern. Du sidder ikke og gaber, vel? Du sidder ikke og gaber. Tag en kop te, skat. Skål. Skål, min skat. Jeg elsker... Kæft, det er varm kaffe. Det er jo Gonzo kop, det her er jo. Prøv at se det der, mand. Jeg kom til at spille sukker, skat. Ja, det undrer mig ikke. By the way, I kan forresten, man kan gå ind og købe billetter til GG Sommer. Det kan I gøre inde på det link, der er nede i beskrivelsen. Det står helt øverst. Og det må I meget gerne trykke på, fordi så bliver jeg rig. Nu skal vi bare lige huske, at der er en link nede i beskrivelsen. På denne her. Der er link beskrivelse på alle mine videoer, helt op til GK Festival. Sådan der, skat. Det var godt, min skat. Hvorfor dækkede du den til igen? Fordi jeg skal ikke noget dernede. Vil du gerne ind og stå? Men skulle vi ikke mine dernede af? Nå, men jeg tænkte, vil du have mine dernede? Hvorfor ikke? Jamen, så skal vi bare lave en trappe ned først, jo, kan man sige. Vi skal jo bruge rigtig mange sand for at lave alt det, vi skal lave sand, jo. Jeg har ikke mere nu. Okay, men jeg lægger lige noget også, så kan lave en ny pusse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det pusse. Det plejer jeg sgu aldrig at kalde det for. Nej. Skat. Luder. Det har jeg aldrig kaldt dig skat. Nej, det har du aldrig kaldt mig. Jeg har aldrig kaldt dig. Slet ikke for 5 minutter siden. Sådan. I køkkenet. Det kan godt være, det lyder lidt hårdt, men jeg mener det meget kærligt. Ja, det er rigtigt. Han er min Alfons. Ja, det er fordi, hun er min skøge, der hjælper mig med til at lære. Ja. Skat, der er guld heroppe i, ikke? Ja. Og der er 3. Jeg holder dig i gang. Ja, du holder mig i live, ikke også? Så jeg graver. Hold kæft, og så laver noget. Så går jeg ned. Jeg mangler noget.
Du mangler ikke en skid. Du har gemt én stik til mig. Ja, meget mere skal du have da. Jeg skal da bruge to til at lave et våben, skal jeg ikke? Jamen, du kan da bare lave en ny for helvede, kvinde. Du har sgu da... Har du ikke arme eller hvad? Prøv at se, hvor meget træ, der ligger i vores trækiste. Der ligger en... 21. Blablabla. Ikke? Og når så bliver man bare tage parvej her. Jamen, jeg skal da også. Jeg skal da ned af mere. Vi har kun to kopper, tænk. Det er ikke nemt, altså. Tror du bare, vi tjener... Altså, tror du bare, pengene bare kommer strømmen ind, og vi bare begynder at få mega mange diamanter, og bare stå og... Og sådan noget. Hvad? Ja. Okay. Okay, det skulle jeg ikke have brugt. Men nu? Ikke noget? Du har ikke lavet alt vores hjerne om, vel? Nej. Hvad så? Jeg kan til at lave en økse mere, det skal jeg ikke rigtig bruge. Og det er fint nok, fordi vi kan godt bruge træ på et tidspunkt, skal okay. Vi skal alligevel ud, altså vi kan ikke overleve den her verden, jo mindre vi finder en sapling, vel? Okay, det siger mig rigtig meget. Et træ, vi kan plante. Åh, oh, okay, hvordan finder vi det? Jamen, det er det, man kan finde i landsbyer. Og man kan også godt finde det i... i de der jernbanekister der. Det er derfor jeg rigtig gerne vil rundt og finde, fordi vi skal have en sapling før vi kan overleve her. Okay. Ellers løber vi tør for træ. Og træ kan man bruge til alting jo, ikke? Brændstof, vi kan bruge det til ja, altså alt. Bygge med, vi kan, du ved, ja. Okay. Så derfor så er det meget vigtigt at vi finder en sapling, og hvis vi ikke kan finde en sapling, så må vi tage på opdagelse meget langt væk og så finde sapling, ikke? Okay. Og så skal jeg lige mere kaffe, inden den bliver kold. Jeg glemmer altid. Jeg ved ikke, når jeg sidder og filmer, jeg glemmer altid kaffe. Jeg har snakket sige skål til dig nogle gange, så... Skål, skat. Skål. I hørte selv, hvad han sagde. Du kaldte mig skingerne stodder. Nej, ikke gør jeg godt nok ikke. Da jeg var nede i Føtex, det gjorde du. Der sagde hun, prøv at din fede stodder, mand. Nu skal du parkere her, fordi ellers så skal jeg gå 5 meter længere. Så hun griner, hun kender til det. Hva? Hun kender til det. Og så sagde han, hvor du fandme... Kraftedme! Hvordan var det, man lavede gitter, skat? Gitter? Hegn? Ja. Det er træplanker på siderne, og så pinde i midten. I deres, de nederste 6 felter. Ikke i de øverste. Prøv at se, hvor mange mennesker derinde. Folk kan jo join den her bane, imens vi sidder og optager. Og så kan de faktisk, hvis de klikker på vores navn, kan de se det fra vores vinkel af. Det er faktisk meget nice. Og der kan man, der kan se, der er en, der hedder Karoline, der ser med. Og en Alexander, Andreas. Dashi, og så Gurli, Solskin, og Global Practice. De ser alle sammen med på vores fede Minecraft-eventyr, det er jo super, altså det er jo fantastisk, altså, ikke også, Skal? Jo! Godt, du står ikke og laver lort der, vel? Du laver ikke at rode vores ting, vel? Nej. Jeg bliver nødt til, okay, nu miner jeg lige nedad indtil jeg finder noget sten, jeg kan ikke, det der, det du ikke. Jeg spilder al min pickaxe på at lave en tunnel ned. Hvor langt ned er der lige? Så langt der var op. Okay, du skal ikke hoppe ned i det hul, jeg er i, vel? Nej, det er derfor, jeg laver gitter rundt om, så man ikke kan komme til at gå ned i det. Nå. Godt, nu er jeg nede på bunden. Hvis I du har found the bottom. Kæft, der er langt ned, mand. Du skal ikke hoppe ned i det hul. Lad være med at hoppe ned i det hul her. Lad være med at hoppe ned i det hul her. Lad være med at hoppe ned i det hul her. Ej, det er så grimt ud lige her, skat. Ja, men det er fordi, at jeg kan godt regne ud, at jeg blev tør for pickaxe, inden jeg når at lave den der stige fat, eller den der vej færdig helt vejen herned. Så jeg er nødt til at hoppe ned for at få noget sten, så vi rent faktisk kan lave tools. Ikke også, Pushu? Okay, så reparerer jeg lige din vej. Du må gerne bygge den længere hernede af. Bare fortsæt den. Hvis du har lyst. Ja, hvorhen er du henne? Har jeg bakket dig inden? Ja, det er lige meget. Det gør ikke noget. Jeg er bare nede i det der dybe hul der. Jeg skal sgu nok finde op. Eller har du noget træ egentlig? Ja, jeg har så. Vil du ikke kaste noget ned? Jo, men jeg er nede for dig lige lidt. Nej, men du skal ikke. Nej, jeg vil gerne have noget træ nu egentlig. Okay. Kan du ikke se mig? Jeg kan se dig. Nej, du er sort. Tak. Oh, det var ikke meget. Nu begynder det at blive sort, eller mørkt. Jamen det gør ikke noget, det må gerne blive mørkt udenfor. Jamen herinde. Nå, men så bare sæt en fakkelskat. Jeg har ikke nogen. Ej, men så er du også rigtig sød. Er du ikke bange for, at der spawner nogen her i vores hul? Nej. Jeg går over mine precious metals. Der er redstone. Vi har fundet redstone, posh. Du har fundet redstone, jeg står bare miner her. Fuck, det er godt det her. Vi skal bare have noget diamant og noget jern og noget kul, og så bare all in. All in, siger jeg. Ikke også? All in, please. Har du brug for noget mere økse? Nej, jeg har... har du en jernøkse op der? Jeg har masser. Jeg vil gerne. Har du masser? Du lavede dem alle sammen om til økser, gjorde nej, du? Nej, jeg lavede 3 økser. Men du må godt kaste en ned, altså det er fint. Jeg kommer ned til dig. Okay. Hvorfor spørger du så? Skal du have en økse? Ja. Jamen, jeg kommer om 20 minutter. Okay. Så er det lige meget. Godt 20 minutter! Hallo? Jeg er ved på mørkeret her. Det kan jeg ikke lide, det jeg har fakler, hvis du kommer herned.
Jamen jeg kommer. Du gjorde det også i går. Nej, det var ikke i går. Jeg kan sgu ikke huske det. Jeg vil blive gammel. Jeg vil blive gammel lærer. Har du set den der Lesbe Kasper video, hvor de brækker sig med hot chili sauce? Ja. Føj, hvor ulækkert de savlede. også det. Blandt andet savl, ja. Og vomit og chain vomit og fisting og sådan noget. Det er forfærdeligt. Det var efter filmen, tror jeg, fistingen kom ind. Ja, det virkede så meget, som om de var fisting readies. Fisting buddies. Skat, snak ordentligt. Jeg snakker sgu da sødt. Prøv at, jeg har ikke sagt en skid, mand. Fuck, it's too full, mand. Er du ved at være her, skat? Ja, ja. Ser du også i går. Nu begynder der bare at være sand. Mm. Der er lige et par lag af sand, så kommer du ned til stenen. Tag nu sammen, kvinde. Kom. Jamen, jeg har fucket den op herop. Au! Hej! Hvor er det rart, nu lige kom forbi her, hva'? Hvad laver du? Spørger du os inden? Laver dit arbejde for dig. Det var da smart at tage lyset væk. Skat, du bruger ikke en pickaxe på sand, vel? Nej, jeg gør ikke. Lad være. Du skal ikke spille jernpickaxes på sand. Jeg brugte sandstone på sand. Jeg har jo ikke sådan en smart skovl, vel? Nej, men du skal bare bruge fingrene, fordi hvis du bruger fingrene... Hvis du bruger... ja, forstå mig ret. Hvis du bruger den der, så er det bare øv, altså. Fordi de er ret sjældne, jernpickaxe. Det er ikke noget, vi bare kan lave, fordi jern er ikke særlig... Det er ikke særlig tilgængeligt. Vi fik der masser af det. Jamen, det bliver ikke ved med at være der, vel? Vel? Jo. Var pops? Gør det? Vi skal altså også have vand. Vi skal lave en spand. Det skal vi. Det er faktisk en ret vigtig ting. Så er det godt, at jeg gemte noget jern. Nå, det er godt, du ikke lavede alt om til pickaxes. Ja, jeg glemte lige sådan 3 jern, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Nej, selvfølgelig kan ikke det, skal. Hvis det er anderledes, så er det ikke mig. Au! Giv mig nu det fucking pickaxe, altså! Jeg har holdt det ned i 20 år, mand! Tak. Du, er der nogen, der er mod i det her, hva? Der er nok rigtig nok nogen der er mod i, hva? Det snakker du om. Jamen, mand. Det der, det er faktisk pænt. Det her dorite her, det bliver sådan noget... Når man polerer det, så bliver det sådan noget gråt noget. Sådan noget rigtig pænt blok. Skal hvad laver du? Er der nogen, der spiller trompet? Nej. Skal vi sidde... Vi sidder og arbejder lidt, du ved. Jo, der er fra kamera! Det er der ikke! Ej, det er der kraftedme, mand! Det er den der fucking nabo der, mand! Hvis ikke de sidder og spiller blokfløjte, mand, så spiller de kraftedme trompet, nogle psykopater, mand! Hvor kæft, mand! Ved du, jeg savnede engang, at jeg boede siden af rockere. Altså, virkelig. Vi flytter til landet, skat. Ja, men jeg brækker mig i stridestrømmen. Altså, kæft, så får vi en hund og flytter til landet. Det er chain vomit, det kan jeg godt fortælle dig, mand. Puh, ja. Det er hver gang, det er hver eneste gang. Skal vi egentlig ikke lade være med at bruge jernøkserne til almindelige sten, og så gemme dem til... Til precious metals? Ja. Jo, så laver jeg lige nogle stenøkser. Det var faktisk godt sagt, det der skal. Kæft, for jeg, altså, det er derfor, jeg godt kan lide dig. Jeg kan lige tænke på det. Fordi du har penge, og fordi du er så smart. Du er min sugar mommy. Jeg har fået mere kul. Nu kan vi lave flere fakler. Tak fordi du gik ind foran og stoppede det. Det var sødt af dig. Hvad er det her for en lyd? Skat, prøv lige at stille dig her. Og så kig den her vej, ikke? Og så prøv at lade som om du miner. Hvad var det for en lyd? Hvad for en? Der kom sådan en magisk lyd. Sådan Sådan en klingling. Ja. Det er fordi du stod i level. Nå! Vi skal videre, vi skal se. Men der kom sådan en Nå, det er bare sådan en cave-lyd. Det er sådan en grotte-lyd. Meget normalt. Godt, så skal vi... Nu skal vi så... Jeg skal ind og have minet inde ved siden af nu. Så nu miner jeg to forbi, og så laver et hul igennem. To forbi et hul igennem, så vi kan bruge... du ved... Ja, okay. Jeg tager den her hul. Ja, og så laver vi det der cave-mining, ikke? Ja. Jeg fandt noget her. Hvad fandt du, skal? Noget jern. Nice. A few moments later. Vil du have en pickaxe? Ja, tak. Her. Skat, vågn op. Her. Der. Nå, jeg vil gerne med at grøve hul til dig der. Hej, hej. ja, du slog lige forbi mig og lavede revne af væggen, mand. Psykopat. Yeah. Redstone. Jamen, der må du kun tage med jern. Husk nu det. Ja, jeg har jern. Og jeg er stedig. Eller jeg er godt på vej. Hvad griner du af?
What the fuck? Hvad sker der? Hvor? Der er spørgsmål. Ej, det er idiot. Jeg troede, der var spørgsmål hernede. Åh, oh, fuck nej. Du er et fed idiot. F-U-C, eller hvad I kalder det? F-U. Er det det, man kalder det? Fuck. Det hedder, fuha. Det hedder, fuha. Det hedder STFU. Det hedder ikke STU. Jeg er ret sikker på, at det er en uddannelse af en art. Jeg ved vi jo ikke noget om, det der uddannelse noget der. Nej, fordi vi er så fucking dumme. Det kan jeg ikke gøre. Au! Er det dig? Lille møgfyn, altså. Puha. Det må man ikke sige derhjemme. Nej, må ikke sige. Åh, diamant. Har du fået en diamant, skat? Jeg har en diamant. Sådan der, det skal vi fandme, det skal passe på. Ja, ikke og også? Jeg tog det ikke mere end. Ej, det mener du fandme, det er det for sjov. Ja, det er det. Det er det, det håber jeg kraftigt. Ja, det er for sjov, Vis mig det, tag det i hånd. To sekunder. Åh, okay. Hvor meget? Giv mig det. Jeg skal se, hvor meget du har. Hvorfor vil du have det? Sjæler du bare fra mig? Er det fordi, du skal lave en ring til mig? Der er kun to stykker, jo. Jeg sagde jo, der var to stykker. Nå. Så bare ondt på mig, mand. Nå. Ja, tak. Jeg gider heller ikke se på dit face. Dit face? Kæft, hvor det er hyggeligt at sidde og spille med dig, skat. Du er så sød, ja. Du er så god, din lille. Hvor langt tror du, vi er gravet under? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, vi er kommet et godt stykke. Redstone. Jamen, det var skide nice. Nu har vi fundet basic materials. Og vi skal op og sætte gang ned. Hvor er du? Ja. You had one job. Ja. Hvad er der galt her? Hvad er... Hvor siger du, har bare lavet med de sten der? Det kan da være lige meget. Ja, ja, jeg hænger mig selv. Hej, hej, vi ses alle sammen. Hvor kraften er noget voldsomt, nu skal okay. For helvede, trompetspilning, så stop dog.